Kan du se, så vil du godt prøve rundt og få en foran deroppe? Det er meget, meget svært, det her. Der er meget, meget glas. Er du okay, Johannes? Johannes er okay. Og vi så har lovet mig at have alle sine fingre efter dig, så glæder vi lad os ikke sige. Og det er ikke noget, du gør derhjemme før en overvoksne. Victor med hans balance kunstneri. De næste artister, vi skal have med det i scenen på gaden, eller hvad vi kalder det. Så har jeg kan du blive det træk her. Jeg kan ikke rigtig huske, hvordan jeg spørger mig, når jeg taler til. Ja, tak. Jeg skal høre jer. Jeg er klar til at sige noget, der er endnu vildere. Det kan jeg godt lide. Fordi jeg har fået en dårlig idé, som det er Markus. Det er Markus forresten. Det er at kaste knejlerne til hinanden, mens de jonglerer, og mens der er lige. Det bliver vildt, det her. I må lov at klappe, og det går godt. Ja, tak. Meget træk. Det kan blive endnu vildere nu. Er I klar? Damer og herrer, 3 frivillige børn. Ja, du får ikke lov til at vælge i dag. Det står til. Og det, der sker nu, det er, at mange og jeg vil jonglere uden at blive os børn med brændende fangler. Og jeg har fået deres forældre lov om det. Det ved I da ikke noget om. Ja, tak, damer og herrer.